Næste taler er seniorforsker Peter Sørensen, også fra agroøkologi på Aarhus Universitet. Værsgo, Peter. Tak. Jeg skal tale om betydningen af kvælstof i mineralsk og organisk form, både på kort og længere sigt. Så jeg har også været på jagt efter forsøg, der går over nogle flere år, og hvor man har tilført forskellige niveauer af kvælstof over flere år. Og så har jeg været på jagt efter forsøg, hvor man havde en sammenligning mellem noget organisk ind, tilført i noget gødning og så noget mineralsk ind. Det er jo sådan, at i organiske gødninger, der er 10-90% af kvælstoffet cirka på organisk form. Og det her organiske ind, det skal først mineraliseres, før det kan blive udvasket som nitrat. Og den her mineralisering, som vi allerede har nok hørt lidt om, den foregår hen over hele året. Og det er en mineralisering, som når man tilfører noget, foregår over rigtig mange år. Faktisk over mere end 100 år regner vi ofte med, inden alt er mineraliseret, når man har tilført noget. Den her figur viser sådan et typisk mineraliseringsforløb i de første 5 år, når man har tilført noget kvæggylde og noget svingylde. Og det I kan se, det er, at vi regner med, at omkring 50% af kvælstoffet, af det organiske kvælstof i kvæggylden er mineraliseret efter 5 år, og omkring 70% fra svinegyld. Og det vil så sige, at resten findes stadigvæk tilbage i jorden som organisk bunden kvælstof. Og den her figur har I set tidligere, men den er med her igen, for lige at minde om, at når vi snakker om det her mineraliserede kvælstof, så er det en meget vigtig faktor, det er, hvad man har af afgrøde om efteråret. Fordi mineraliseringen foregår hen over hele året, og også om efteråret. Så derfor er det faktisk ekstra vigtigt for udvaskningen for det her mineraliserede, hvilken beplantning man har om efteråret. Men jeg vil vise jer nogle konkrete forsøgsresultater fra forsøg. Og de første her, det er forsøg, hvor man har haft flere forskellige niveauer af kvælstof, faktisk over et 10-årigt forsøg, hvor man har gentagende tilførsler af de samme gødninger hvert år i 10 år. Og resultaterne her viser så gennemsnit af de der 10 år. Og det vil sige, at der er nogle eftervirkninger inde i forsøgen også. Det er forsøg, der er lavet på lysimeter eller e-lysimeter på Askov forsøgsstation. Askov er et af de steder, hvor det regner allermest i Danmark. Så det vil sige, at det er virkelig et sted, hvor der har været stor nedbør og stor gennemstrømning af vand. Hvis vi kigger på den første figur, det er så noget vorbyg på noget grovsandet jord. Og vi kigger på hældningen, fordi det er jo den der hældning, der angiver marginaludvaskning, som vi jo har snakket om forskellige gange nu. Og der kan I se, at de blå punkter er så for handelsgødning, og de røde punkter er for den organiske gødning. Og her har vi i det her forsøg i gennemsnit af de der 10 år haft en marginaludvaskning på 13%. Vi kan også se, at det ser ud til, at sådan nogenlunde at ligge på linje, eller ligge linjært i forhold til hinanden. Og med lidt god vilje, hvis vi kigger på den første figur, jamen, så ligger de næsten på den samme linje, uanset om det er organisk gødning eller det er mineralsk gødning. Hvis vi kigger over til højre, så er det roer, igen på grovsandet jord, hvor vi så ligger på 3-4%, igen meget tæt på hinanden. Den nederste figur, der er vi jo opvirket på en lerjord. Og her ligger der faktisk også næsten ens marginaludvaskning, uanset hvilken type gødning man har tilført over de her 10 år. Så vi ligger mellem 9-14% i marginaludvaskning. Jeg har fundet et andet forsøg, også fra Askov. Og igen, hvor man både har haft mineralsk gødning, og man har haft organisk gødning. I det her forsøg, det er så kun kørt i 4 år, og det er igen gennemsnit af de der 4 år, vi kigger på, men der er altså en eftervirkning inde i også.
Og her er der så faktisk en lidt noget større marginaludvaskning, hvor vi har givet gylle, end hvor der er givet handelsgødning. Og det gælder sådan set på både Vorbyg og Vinterved. I det samme forsøg, der var der så faktisk også nogle parceller, der havde græs. Og når vi har græs, så har vi så kun haft en marginaludvaskning på en 5-6%. Og der har de ligget lige oven i hinanden, faktisk. Uanset om det var mineralsk eller handelsgødning. I forsøget havde de også nogle roer. Og igen her ligger det næsten oven i hinanden. Så de to nederste kurver her, der ligger de næsten oven i hinanden. Og det er jo karakteristisk. Det er nogle afgrøder, som er gode til at tage kvælstof op om efteråret. Og det kunne godt være forklaringen på, hvorfor de ligger oven i hinanden. Så har jeg fundet et analysemiddel forsøg. Det er lavet op i Foglum. Og det er lavet på en sandblandet lerjord. Der er en lerblandet sandjord, en JB4. I det her forsøg, der er der kun tilført husdyrgødning et år, eller handelsgødning, i første år. Og så er der kigget på, hvad var udvaskningen i det første år, og hvad var udvaskningen i det andet år. Og i det andet år har man så givet samme mængde handelsgødning til alle parceller. Så kan vi se, hvor stor en procentdel udvaskes det første år. Det vi har tilført, den ligger på 8%, og i det efterfølgende år ligger den på 5%. Så det siger noget om fordelingen mellem første og anden år, efter man har tilført gødning. Jeg har fundet et andet forsøg her, og et lysimeterforsøg også, hvor der er tilført mærket kvælstof, en 15 mærket kvælstof. Man har tilført det her mærkede kvælstof enten som noget fæses i noget gylle, det vil sige som primært organisk bundet kvælstof, eller man har tilført det som urin, også i gylle, eller som ren mineralskydning. Det vi så viser her, den gule del, det bliver optaget i afgrøderne, i henholdsvis første og anden år, og det blå er det, der bliver udvasket. Og hvis vi kigger på fordelingen mellem det udvaskede og det der er optaget i afgrøden, så kan man så se jo, og vi for eksempel kigger på det mineralske, så kan vi se, at langt største delen bliver optaget i afgrøden, og meget mindre bliver udvasket. Men vi kan også se, at den blå del er stort set den samme for alle tre typer af kvælstof, der er tilført oprindeligt. Hvis vi så går hen og kigger på det andet år, og det andet år, der er der jo så ikke tilført nyt kvælstof, men det, der bliver optaget og udvasket, er noget, der bliver mineraliseret af det, der er tilført i det første år. Og det er noget, der enten findes stadigvæk i husdyrgødning, eller noget, der er tilbage i nogle planterester fra det første år. Der kan vi så se fordelingen mellem udvaskning og optag er stort set 50-50, sådan meget groft set. Og det illustrerer jo, at når vi snakker om det der mineraliserede kvælstof, så er der en meget større procentdel af det, der bliver udvasket i forhold til det, der bliver optaget, end når man tilfører noget frisk kvælstof. De her forsøg og alle de foregående forsøg har været uden efterafgrøder, så det er bare Vorbyg og så bare jord. Til sidst så har jeg fundet et andet lysimeterforsøg frem. Det er et, hvor man har kørt med stigende mængder af kvælstof i handelsgødning, 8 år i træk, og det er igen lavet på Asker Forsøgsstation. En god ting i det her forsøg er, at man har kørt rimelig højt op i kvælstofniveau, så man har givet op til dobbelt mængde af det, der er den anbefalede mængde, svarende til 2N. Og det I kan se, og der er jo så har været en afgrøde følge her, og jeg har så angivet i parenteser, hvad har marginaludvaskningen været ved at gå fra en ende, altså den anbefalede mængde, og så give halvanden gange anbefalede mængde. Det vil altså sige over optimum. Og I kan se, det varierer ganske meget. Der er en grøn kurve, der skiller sig meget ud.
Det var et år, hvor der var byg, og så udlagde græs. Og en sandsynlig grund til, at den skiller sig ud, det er, at den har fået tilført halvdelen af det der græs, eller den har fået tilført kvælstof om efteråret, fordi man har givet halvdelen af det kvælstof, som græsset skulle have, som var frøgræs, allerede om efteråret. Og så går det galt. Så vi ender op på en marginal udvaskning på 53. Men hvis vi tager det samlede, det gennemsnitlige marginaludvaskning i alle de her 8 år, så lægger vi på 15%, og hvis vi tager det der ene år væk, så lægger vi ned på 9%. Vi kan også lige se det sidste år, der med vinterved, det er den nederste kurve, den nederste blå kurve. Det er jo altså efter 8 år med forhøjet indtilførsel, og der lægger vi så med en marginaludvaskning på 5%. Og det bekræfter sådan set det, Christoffer sagde før, at de der langtidseffekter, det er ikke gødningstilførslen, men egentlig klimaet i det enkelte år, der er ganske afgørende for, hvad vi får af marginal udvaskning. Så til sidst, så vil jeg komme med nogle konklusioner fra det her. Ud fra de her forsøg, så ser det ud som om den kortsigtede kvælstofudvaskning fra noget organisk gen, den ofte er lidt højere end fra mineralsk gen, men som jeg sagde, så er efterårsbevoksningen ret afgørende for det her forhold. Så kunne vi se en næsten lineær sammenhæng mellem indtilførsel og indudvaskning op til et ret højt niveau, typisk over optimum. Marginaludvaskningen i de her forsøg har ligget på 3-18%, og det skal vi lige have i tankerne, at det er lavet et sted i Danmark, de fleste af dem, hvor det regner allermest, og det er forsøg, hvor man ikke har haft efterafgrøder inden overhovedet. Endelig så vil jeg sige, at 30-60% af det tilført organiske gen stadigvæk findes i jorden efter 5 år. Og langtidseffekten af det her organiske gen, den er svær at håndtere i vores udvaskningsmodeller. Og vi håndterer den faktisk heller ikke i NLS og NLS 4. Og så det er en udfordring, som man kan diskutere langt og lang tid om, hvordan man skal håndtere. Ja, tak. Ja, tak til Peter Sørensen. Nu kigger jeg lige ud over salen for at se, om der skulle være nogle spørgsmål. Det er der hernede hos dig. Der kommer en mikrofon. Jens Christian Tjeld fra DTU Miljø. Dine første kurver, der havde du en meget stor grundudvaskning, altså ved tilførsel, ikke? Ja. Men du havde også kun 2 punkter til sidst. Sådan rent statistisk set, så bliver det en meget flad kurve. Hvis du nu trak ned til 0, så sagde jeg, så bliver det jo en langt højere marginaludvaskning. Er det ikke sådan et fupnummer, man laver der? Nej, altså marginaludvaskning, det er et spørgsmål om hældningen på kurven. Så om du trækker den op eller ned? Ja, men hældningen på kurven ville blive meget større, hvis du havde 0 i starten, for du har kun 2 punkter til sidst. Ja, nu... Vil du prøve at gå tilbage og lige vise, hvad det er for en kurve? Nu er jeg ikke helt med på, hvad for en kurve du mener. Lige præcis de der, prøv at sætte på dem, ikke? Jamen, der er for få punkter til at sige noget om formen på kurven her. Jeg er fuldstændig enig. Så jeg vil ikke ligge for meget i kurveform ud fra den her. Men hvis du kigger på de blå punkter, altså der er et punkt hen ved 0. Og så hvis vi kigger på den første her, jamen altså, hvis vi kun tager de punkter, vi har, så burde den faktisk lidt den vej. Men jeg vil ikke lægge noget i det. Det er usikkerhed også. Ja, det er meget nørdet det her. Ja. Godt. Er der flere spørgsmål? Alle andre, I har bare fuldstændig forstået det, ikke også? Der var et spørgsmål mere der, midt i salen. Ja, det er Hans Henrik Petersen, jeg arbejder med at reducere jordbearbejdning. Og det er, nu ved jeg godt, at det rejser marginaludvaskning det her, men nu var du inde på det, Peter, og Jørgen var også inde på det før. Altså det her med de forskellige kvælstofkilder, det organiske stof og det biologisk bundne stof, specielt den biologiske del, den har du slet ikke været inde på, fordi det har de forsøg, du har taget med. Men har vi en idé om,
husdyrgødning, siger vi generelt, det er, hvis der er større udvaskning, mineralsk udvaskning, måske lidt mindre. Hvad med det biologiske? Har I et bud på, hvor stor risiko for er for biologisk bunden kvælstof? Altså, ja, og så snakker du om fixeret kvælstof, sådan set, og det vil sige kvælstof i planterester, og sådan meget groft sagt, så opfører de sig næsten ligesom organisk inde i husdyrgødning. Hvis jeg skal sige det sådan meget groft. Ja, er der flere, der vil stille spørgsmål til det her? Nej? Så siger vi tak til dig, Peter Sørensen. Nu er det sådan, at vi faktisk er lidt tidligt på den, så jeg kan sende jer til frokost kvarter før, og frokosten det er, bliver stillet an lige her uden for salen. Og vi starter, det giver sådan en time til frokost, vi starter igen klokken kvart i et. Medmindre vi skal rykke det lidt frem, skal vi det? Okay, så starter vi 12.30, så får I stadigvæk kun tre kvarter til frokost, men så har vi lidt bedre tid til debatten til sidst, og det er jo kun fint. Så 12.30 igen starter vi herinde, selvom der står 12.45 i programmet. 12.30, vi skal nok kalde jer ind også. God frokost.